bosniske moské, fordi min mand kommer fra Bosnien. Jeg er som sagt palæstinenser fra Syrien, og vi mødte hinanden for mange, mange, mange år siden, for 20 år siden, og blev gift. Og der blev jeg en del af det her fantastiske fællesskab, der er her i Sabur i Randers. Som Nasser sagde, så har Sabur foreningen 1.500 medlemmer, hovedsageligt bosnier, men det er også et hus, der huser rigtig, rigtig mange græshopper, der lige er hoppet ind som mig, som er gift med bosnier, eller kender bosnier, eller det er egentlig et hus, som udgangspunkt er åbent for alle. Man behøver ikke være medlem, man behøver ikke være praktiserende, man behøver ikke komme her for at bede, eller for at høre koran, man kan komme her for at spille domino, for at spille pool, for at spille fodbold, ikke lige her, men fællesskabet er her. Og man kan komme her for den religiøse del, som oftest foregår herinde. De af os, der har børn, der har valgt, de skal gå i den bosniske moské, hedder det jo så, bosniske skole, bosniske moské. Det er hver søndag, så kommer mine børn, for eksempel her de 2 ældste, så har de undervisningslokale herinde. Okay, kan I se? Og I kan se, det er ikke sådan, fordi at der er stillet op med 100 stole. Der er ikke flere rum, der er ikke flere klasser. Det er det samme rum, man bruger. Og så er det i hold for de helt små nybegyndere og mellemskolen og de lidt større børn. Og her lærer man om islam. Her lærer man det arabiske skriftsprog. Her lærer man, hvordan man beder og hvordan man skal være som muslim. Mine børn går her en time om ugen. Nogle børn går her 2 timer om ugen, alt efter hvad man er tilmeldt. Og det er fast hver søndag. Så er der også mange børn, der er tilknyttet måske, som kommer her med deres forældre. Eller som kommer her, når vi skal en tur i Jesperhus, eller biografen, eller ud at bowle, eller ud at spise pizza til de mere sociale aktiviteter. Så er der også rigtig mange børn, der kommer her kun i ramadan. Der er mange medlemmer, der kommer fra både Hadsund og Aalborg og Silkeborg og mange andre forskellige byer og bro. De byer, hvor der ikke er et foreningsliv eller en bosnisk moské, de kan også være medlemmer af moskéen her, så man skal heller ikke bo i Randers. Så det er meget, meget forskelligt, hvad huset her bliver brugt til. Og man skal ikke have tørklæde på hovedet og bede sine 5 daglige bønner, eller være praktiserende for at være medlem, som Nasser også sagde. Vi har sådan en hel herreklub, der elsker at spille domino. De har næsten sådan, de dominerer derinde. Og det skal planlægges, hvis man skal bruge lokalerne her til andet, fordi at, der er ingen, der piller ved deres domino. Nu har de været så søde og ryddet op, fordi de skulle komme. Eller så kan man komme og finde dominobrikker derinde og pointe, tavler og systemer, og det tager de meget alvorligt. Og nogen tager undervisningen alvorligt, nogen tager det her alvorligt. Men det er i hvert fald vores rum, som huser rigtig, rigtig, rigtig mange bosniere og mange andre. Hvis vi kigger omkring i lokalet, så står vi jo i det, vi kalder, for os hedder det en moské. Men hvor mange af jer har været i sådan en rigtig moské? Med kuppel og med tårne og med minarer. Det kan være måske i Tyrkiet eller Egypten eller Tunesien, eller hvis man har været i København. Hvor mange af jer har set en rigtig moské? Og det er da alligevel. Ja, det har helt op. Det er der nogle af jer, der har. Hvor mange af jer har været i en kirke? Det er der mange, der har. Og hvis I sådan lige kigger jer omkring, kan I så se nogle ligheder eller nogle forskelle eller noget, der sådan adskiller vores måske har en kirke? Eller tænker I bare, same. Det har vi sgu ikke lige lagt mærke til før. Jeg ved i hvert fald, jeg har været... Ja? Kirkers tage er meget højere år end her. Kirkers tage er meget højere år, det er rigtigt. Og der er de også en rigtig moské. Hvis man nu kommer ind i sådan en moské, som ikke bare er en bygning som den her, så vil det også være rigtig højt til loftet. Så det er en lighed, at det er sådan ofte sådan lidt gigantiske bygninger, altså kirker, moskéer, templer. De er sådan lidt gigantiske, det er ikke bare sådan fladt her. Men foreningen her er bygget, så det passer ind i bybilledet. Det er sådan noget med tilladelser. Hvordan det må se ud, hvilken farve det må have, hvordan det må udsmykkes udefra, hvordan det må se ud. Det har meget at gøre med, hvordan bygningen her ser ud. Og det betyder også, at man heller ikke har bygget det op som en moské, fordi at det er egentlig en forening, som har hvor en del af det er en moské. Men lige her på, er det Lærvangen, det her det hedder? Ja, Lærvangen. Ja. Der får man ikke lige tilladelse til at bygge sådan en stor moské med højt til loftet og tårne og kalk til bøn. Så derfor er det ikke en klassisk moské. Men der er en væsentlig ting. Jeg har været rigtig, rigtig mange kirker i hele verden. Og når jeg sådan kigger op, så er der nogle flere farver rundt omkring på væggene og på loftet, når der er malerier. Hvis I sådan kigger jer op herinde, ser I så mange farver
det gør man ikke i en moské. Vi afbilder ikke noget, vi tegner ikke, vi maler ikke, jo, vi tegner, vi maler, men vi afbilder ikke levende væsener. Og det gør man slet ikke i de rum, hvor man beder. Hvor der er en religiøs praksis. Så har vi kalligrafi, fordi hvis man går ind i en moské, jeg har været inde i mange moskéer, mange kirker, mange templer, og holdt op, de er flotte hver for sig. Både kirkerne og templerne og moskéerne, og alt er udsmykket. Da vi for eksempel var på Sri Lanka, der er der rigtig mange figurer. Og holdt op, vi har kigget og så tænkt, wow, det er flot. Kirker, mange billeder, wow, det er flot. Moskéer er også pyntet, men det med kalligrafi, det med skriftsprog. Det er som I ser det her. Det er det arabiske skriftsprog, der pynter moskéerne. Så man kan også finde moskéer, hvor der er rigtig højt til loftet. Og hvor der hele vejen omkring, ligesom der er i kirker, af billeder og levende væsener, af historierne i Bibelen, så vil man også på samme måde kunne finde skriftsproget pynte i de forskellige moskéer i hele verden. Men I vil aldrig kunne finde en moské med billeder. I vil finde rigtig flotte moskéer med kæmpe lysekroner, flotte tæpper, pænt skrift på væggene, men aldrig levende væsener. Så er der også en anden ting, fordi I kom herind, og I var simpelthen så søde. Fordi mange af jer kom ind og tog skoene af og tog tørklædet på hovedet, og I vidste lige præcis, hvad I kom ind til. Og tak for det. Fordi det er nemlig sådan, at i vores moskéer, der går vi ikke ind med sko. Når man for eksempel går ind i en kirke, så kommer man ind og op ved alteret og de her rækker af bænke der, så går man bare ind med sko, og det er fint. Og det er meget, om man går i en kirke her på Sankt Andreas kirke, eller Mortens, eller i en kirke i, i Norge. Det er lidt den samme type der, hvor man, uanset hvilken moské man kommer i hele verden, så går man ikke ind med sko. Så er der et område, normalt noget større end det herude, hvor man kan komme ind. Der er en gård, eller et have, eller et område udenfor, hvor man også må træde med sko og gå rundt med sko. På toiletterne skal man have sko på. Men når man kommer ind i selve bederummet, ligesom vi gjorde her, så tager man sine sko af. Og det gør man, fordi at sko, det er noget beskidt. Man ved ikke, hvad man træder i udenfor, om man træder i afføring, hundelort eller andet. Det er i hvert fald det er et fodtøj, der er beskidt. Så det tager vi af stiller, og alle de steder, hvor der er tæpper, der går man rundt uden sko. For ligesom at holde det rent, så vi kan bede herinde, fordi vi beder steder, hvor det er rent. Og det her, det er vores bederum. I kan se her på gulvet, der har vi vores tæpper. Det repræsenterer bedetæpper. Normalt har vi bedetæpper herinde her så. Ja, den er lige der på. Ja. Normalt i vores hjem, der har nogle af jer måske også set sådan Aladdins flyvende tæppe, som nogle børn kalder det. Det er det ikke. Det kan desværre ikke flyve. Man kan ikke flyve til det flyver, så flyver det. Det kan det ikke. Men i mange muslimske hjem, der finder man sådan en bedetæppe her. Og det bruger man, så ved jeg, at mit bedetæppe, det er rent. Jeg kan i princippet også bare bede på mit gulv, men hvis mine børn har været inde med sko, eller hvis der ligger skidt, eller hvis der ligger andet, så beder man gerne på noget rent. Og de her bedetæpper, dem ligger man, så de peger mod Mekka. Så hvis vi skal bede her, I kan se her på tæpperne, så peger snuden, tårn, den her vej. Og det er den her bederetning, man beder. Og det er det samme. Herpå, der er der også en toppen af moskéen. Og den vender man mod Mekka. Og så tænker I, hvordan sulen ved jeg, hvordan Mekka er. Det kan man se på et kompas. Jeg ved herinde, når vi skal bede, så står vi den her vej. Så ligger man sit bedetæppe. Det behøver man ikke her, fordi der er tæpper, og de er rene, og vi ved ingen træder med sko her. Så her kan vi i princippet bare bede på gulvtæppet. Og der udfører man sine 5 daglige bønner, som vi skal snakke om lidt senere. Men det er for at sige, derfor har vi ikke en masse små løse tæpper herinde. Fordi hele det her rum, det er rent, og det er godkendt til at bede. Det her, det er det, der skal forestille en minara. De af jer, der har set en moské, har måske set, at det er ligesom kirketårn eller et eller andet, hvor der er de her minarer, de her tårne ude i siden af moskéen, der plejer oftest at være en kuppel, og så de her tårne. Og det brugte man i gamle dage. I dag så er vi jo så heldige, vi har mikrofoner, vi har udstyr, vi har højtaler, vi har alt. Det havde man ikke i gamle dage. Så når en imam skulle op og kalde på bøn, så gik man op i tårnet. Helt op. Det her det er jo ikke særlig højt, men i en rigtig moské, så er det jo sådan rigtig højt op. Så
Så gik man helt op, og så kalder man til bøn. Og det gør man på en helt speciel måde. Har nogen af jer hørt, hvordan der bliver kaldt til bøn? Jeg vil ikke spørge dig, for du ved det godt. Men nogle af jer andre, har I været et muslimsk land, hvor man lige pludselig har tænkt, hvad sulen er det, der kommer i de højtalerne? Eller måske set det på tv? Ja. Fordi så går imamen op. Og igen, nu har vi højtaler, og vi har mikrofoner, men i gamle dage, så stod man sådan her, eller hvordan man stod, så sagde man, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu anna la ilaha illallah, Ashhadu anna la ilaha illallah, Ashhadu anna Muhammadan Rasulallah, Ashhadu anna Muhammadan Rasulallah, Hayya ala salah. Det betyder Hayya ala salah, det betyder kom til bøn. Kom til bøn. Hayya ala al-falah, qad qamat as-salah, qad qamat as-salah. Nu er det tid til bøn. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Det var imamens kald til bøn. Så vidste man, og det går jo selvfølgelig lidt langsommere end det, jeg lige har sagt, og lidt klarere, lidt højere. Så vidste man i landsbyen, og der var mange moskéer rundt omkring. Der er der også i dag. Før i tiden havde man ikke uger, man havde solsystemet at gå efter, vi beder efter bestemte tidspunkter, men så vidste man, nu er imamen op. Nu er det nu, jeg skal gå mod moskéen for at bede min bøn, eller bede den derhjemme. Det er i hvert fald tid til bøn nummer 2, 3, 4, 5. 5 gange om dagen bliver der kaldt til bøn. Det gør der ikke her. Igen, jeg tror ikke naboerne på den anden side, eller her omkring, de sådan vil tænke, at det er særlig fedt, at der 5 gange om dagen, nogle gange klokken 3 om morgenen, 4 om morgenen, 5 om morgenen, alt efter hvornår man skal bede, står en mand her og kalder til bøn rigtig højt. Så tror jeg, at vi får mange mennesker efter os. Her i moskéen, så beder man ofte sammen om fredagen, fordi fredagen det er en hellig dag for muslimer. Det er vores søndag, det er vores hviledag. Og der samles man hver fredag til bøn her. Der kommer mændene til bøn. Man kan også godt bede på andre tidspunkter. Man kan også bede morgenbønnen her og de andre bønner. Men der samles man ikke på samme måde. Fredagsbøn ved man, okay, fredagsbøn samles vi alle sammen til. Dem, der kender, dem, der beder, og dem, der har lyst. De andre bøn, dem kommer sådan lidt til et løst og fast, hvordan det passer. Vi har jo alle sammen et arbejde, der skal passe, og børn, skole og hjem, og hvad man nu ellers går til. I Randers, så findes der ikke kun den bosniske måske. Der er også den tyrkiske. Der er også den somaliske. Der er også den arabiske. Jeg tror også, afghanerne har, jeg ved ikke sådan, om det er måske eller et lokale, men de har også et sted, hvor de samles. Jeg vil sige, at jeg har været i dem alle, ikke i den afghanske. Men den bosniske måske, også fordi den er så forholdsvis ny, det er sådan den, der repræsenterer en moské på bedst vis, synes jeg. Fordi når man kommer sådan herind, så får man den her lidt, ligesom hvis man sad i en normal moské med de her tæpper, med kalligrafi, vi holder det rent, vi holder det ryddeligt. Det gør de andre måske også. Men fordi det her, det er de nyeste moské-lokaler i Randers, så har man haft nogle andre midler og en lidt anden måde at kunne gøre tingene på, som man nu ønsker det indvendigt. Ja. Er der nogen, der sådan lige har spørgsmål om bygningen eller noget? Er der nogen, der har været herinde før? Har I hørt om det før? Ja. Jamen. Nej. Var det sådan her, I havde forestillet jer, da I kom? Hvad havde I tankerne, bare for at være nysgerrig? Det er lidt svært. Men det er i hvert fald det her. Det er sådan, vi ser ud, både som mennesker og som lokale. Det er lidt om lokalet her. Vi vender lidt tilbage i forhold til skriftsproget og kalligrafien. Ellers i dag, så når vi jo ikke sådan helt vildt meget. Så jeg vil fortælle jer en lille smule om Allah, vores skaber. Jeg vil fortælle en lille bitte smule om hans efterfølger, Muhammed, vores profet. Om Koranen, muslimernes bog. Om islams 5 søjler. Og vist det. Og lidt om islam, først og fremmest. Fordi vi er her jo som muslimer. Eller ikke I, men vi, os muslimer. Vi er her som muslimer. Jeg er født muslim. Fordi min far og mor er muslim. Jeg har valgt at praktisere islam. Mine forældre har langt hen ad vejen lært mig, hvad det er, man skal som muslim, hvad man ikke skal, hvad man bør, hvad man ikke bør. Men i sidste ende så har jeg skabt med min egen fri vilje til selv at praktisere, hvad jeg vil og hvad jeg ikke vil. Og det samme gælder mit tørklæde. Det er der ikke nogen, der har sagt til mig, det skal jeg have på. Det har jeg selv helt bestemt. Men vi tror også på i islam, og nu snakker vi fra et islamisk perspektiv, at vi alle er født muslimer.
Det er lige meget, man hedder Søren, eller Mette, eller Khadija, eller whatever man nu kan hedde. Vi tror på, at alle mennesker er født muslimer, men ikke alle dør muslimer. Man skal have valgt det til sig. Man skal have opsøgt viden om islam. Og det er en helt anden snak. Men det er for at fortælle jer, hvordan vi tror på det her som muslimer. Islam, det er en religion. Det er en af de 3 store hovedreligioner, som I garanteret har hørt om, jødedom, kristendom og islam. De 3 monoteistiske religioner, der tror på, at der kun er én Gud. Det er det, vi har til fælles. Fordi vi tror også kun på Gud som den eneste skaber, som den eneste rigtige for os muslimer. Vi tror på islam som den endelige religion sendt fra Gud gennem profeter. Islam, det betyder underkastelse. Det betyder fred. Og så tænker I, den er god med hende. De der muslimer, de er ikke fredelige. Vi ved godt, hvad I går rundt og laver rundt omkring i verden. Det hører vi nemlig på tv. En ting er, hvad man hører på tv. En ting er, hvad mennesker vælger at gøre. En anden ting er, hvad der egentlig står om os muslimer i bogen. Og det er det samme med kristne. Det er det samme med jøder. Det er det samme med danskere. Det er det samme med svenskere. En ting er, hvad der står som skrevet og hvad det er. En anden ting er, hvordan vi mennesker simpelthen er kultur. Det er ligesom jeg sagde, islam betyder fred, og det er det, vi siger, når vi siger al-salamu alaikum. Det er der nok mange, der har hørt al-salamu alaikum. Det betyder fred, der med dig. Når jeg siger underkastelse, så underkaster vi os en Gud, det er Allah. Vi tror på, at der kun er ham. Det er ham, vi tilbeder. Det er ham, eller den skaber, som vi tror på som den eneste ene. Og derfor er islam også en monoteistisk religion. Det er også en af verdens største religioner. Efterfulgt af kristendom først, og så islam. Der er cirka en femtedel af jordens befolkning. De er muslimer. Det vil sige 20-22% på hele jordkloden, de er muslimer. Det svarer til cirka rundt tal 2 milliarder mennesker. Og vi kan se ud på mange forskellige måder. Vi kan være blege, vi kan være mørke, vi kan være høje, vi kan være lave, vi kan have krøller, vi kan have blå øjne, vi kan have grønne øjne, vi kan se lige så dansk ud som dig, vi kan se helt mørk ud. Der er mange forskellige muslimer, ligesom der er mange forskellige kristne. Kristne, de er jo ikke kun lys. Man kan også være mørk kristne, man kan være højkristne, man kan være af alle mulige forskellige muslimer. Sådan er der også muslimer. Så dengang jeg blev gift med min mand, han ligner slet ikke mig, han kunne mere ligne dig muslim, eller dig, eller... Og jeg tog til Syrien, og min farmor, som ikke har gået i skole, altså min farmor, hun er en klog kvinde. Hun kunne ikke forstå, at han er muslim. Hun sagde, er du nu sikker på, at han er muslim? Ja, farmor, det er jeg. Men han ligner jo ikke en muslim. Fordi hun har jo kun set de muslimer, der er i Syrien. Og i Palæstina. Så siger han, at muslimer her, de kan jo også være blå og røde og grønne og sorte øjne og brune øjne og blå øjne. Det havde hun lidt svært ved, fordi han var sådan, han er jo lys. Han ligner jo ikke sådan, han ligner jo en europæer. Jamen det er der jo mange muslimer, der gør. Og sådan kan det også være for den ældre generation her, måske af danskere, der sådan, jamen, de der kommer dernede fra, de er jo mørke. De er alle sammen mørke, de har alle sammen brune øjne, og de har alle sammen. Men der findes mange muslimer, der også har lyst og blonde øjne. Og, ja, specielt bosnier. Jeg skal lige finde mine noter her, så jeg kommer helt ved siden af, ellers så kan jeg altså snakke rigtig, rigtig meget. Ja. Islam adskiller sig lidt fra de andre religioner, fordi vi tror på hele rækken af profeter. Hvem var den allerførste profet? Eller det første menneske, der blev sendt til jorden? Adam. Efterfulgt af Eva. Adam, han blev også den første profet. Og efter Adam kom der rigtig mange profeter. Rigtig mange profeter, der fik åbenbaringer. Hvem var den aller sidste profet? Ikke i kristendommen, ikke i jødedommen, men sådan den aller sidste profet, man tror på. Eller den aller sidste profet sendt til jorden. Ja, det var Muhammed. Og det er ham, vi tror på som den endelige profet. Vi tror på hele profetrækken. Alle fra Adam. Helt ned til Muhammed. Hvem kom før Muhammed? Ja. Jesus. Ej, hvor er I gode. I er så nogen, der hører efter i timerne. Altså Sofia. Hvor var du henne? Hvor var du henne der? Hun hørte efter. Jeg skal sige, at jeg er uddannet lærer. Jeg har været lærer i 14 år. Jeg har haft Sofia, har haft mange andre. Jeg vil ønske, at de havde hørt lidt mere af. Man kan høre, at jeg har hørt efter. Det har Sofia også. Men det er rigtigt, Jesus kom fra Adam. Og vi tror på hele rækken af profeter. Fra den første til den sidste. Det gør man ikke i jødedom. Det gør man ikke i kristendom. Der tror man på de profeter, der kom i religionen. Man vidste, der ville komme flere profeter, men det er ikke nogen, man troede på.
Det er en af de ting, der for eksempel adskiller islam fra kristendom og jødedom. Allah, vores Gud. Nu siger jeg Allah, fordi det står en moské, jeg er sten. Så når jeg siger Allah, Gud, skaberen, så er det same. Allah har ikke åbenbaret sig for nogen. Han har åbenbaret sin vilje gennem profeter. Og derved er islam kommet. Men der er ingen af os, der ved, hverken profeter eller mennesker ved, hvordan Allah han ser ud. Han har 99 navne, som beskriver den skabelse, den væsen, det han er. Det er den barmhjertige, det er den nådige, det er den kærlige, det er den hengivende, det er den tilgivende, det er den straffende, det er den 99 navne, som alle beskriver Allahs egenskaber. Og det er det nærmeste, vi kommer for at finde ud af, hvilken skabning er Allah. Men han havde en vilje, han havde en plan, som han gennem alle profeter, helt fra Adam, som den første profet, og Mohammed som den sidste, åbenbaret. Han havde en masse budskaber, en måde at leve på, en grundlov for os, en bog, der skulle skrives ned, som blev åbenbaret gennem Mohammed, som den sidste profet. Og det er det, muslimer tror på. Allah han skabte også himlen. Han skabte den synlige verden og den usynlige verden. Det er det, vi tror på. Den synlige verden, det er det, at vi sidder her, planter, natur, dyr, himlen, hav. Det skabte han på 6 dage. Og så skabte han den usynlige verden. Hvad er den usynlige verden? Hvad tror I det er? Hvis det her er den synlige verden. Alt det, man ikke kan se. Det, der kommer livet efter døden, som man siger, det er hensides. Helvede, himlen, paradis, hvad man nu siger. Det er skabt. Allah også. Det er der ingen af os, der ved. Vi ved gennem Koranen. Der står meget beskrevet både om den synlige og usynlige verden. Det er det, vi ved. Men der er ingen af os, der sådan i praksis har erfaret det. Kun den synlige verden. Vi mennesker, vi muslimer, er sat til verden her, den synlige verden, for at tilbede Gud, for at tilbede Allah og gøre os fortjent til den næste verden. Hvor mange kender en, der hedder Abdallah, eller Abdul Karim, Abdul Hamid, Abdul Hadi, Abdul... Er der nogen af jer, der kender en Abdul et eller andet? Ja, jeg kender Abdullahi. Abdullahi, ja. Jeg kender mange Abdul. Min egen bror hedder for eksempel Abdul Karim. Og det hedder Abdul Karim, Abdallah, Abdul Hadi, Abdul Shafi, Abdul... Mange forskellige ting. Det betyder slave. Det betyder ikke... Hvad hedder din ven? Abdullahi. Abdullahi, han er slave. Vel? Det betyder bare navn, det betyder menneske på arabisk, og det betyder slave. Vi er Allahs slaver. Ikke den forstand, at vi er lænket til lås og slå og bliver pisket og bliver tæsket. Nej, vi er sat til den her synlige verden for at tilbede vores Gud, vores Allah, for at gøre os optjent til et bedre sted i den usynlige verden. Er der nogen, der har spørgsmål? I må endelig gerne. Det holdt før jeg, de stillede rigtig mange spørgsmål, så I skal bare... Der er ikke noget, der hedder dumme, eller hvis der er noget, I ikke forstår, eller noget, I ikke... Som jeg sagde til jer før, Allah, det er ikke et væsen, man kan se eller noget. Han havde nogle åbenbaringer, som han åbenbarede gennem vores profet, Mohammed. Og Mohammed var som sagt den sidste profet af alle profeter. Bliver man født profet? Er der nogen af jer, der har hørt jeres forældre sige dengang, de ventede sejr? Hvad skal din lille baby være? Hun skulle være profet. Han skal være profet. Hvad skal du være, når du bliver stor? Jeg skal være profet. Jeg skal gå på det lyder faktisk som professionshøjskole, profethøjskole. Det var ikke noget, man uddannede sig til. Det var heller ikke noget, nogen vidste. Det var heller ikke noget, forældrene bestemte. Der var heller ikke en skole for profeter. Så da Mohammed, vores sidste profet, blev født, der anede han ikke, hvad der ventede ham. Han blev født af Abdullah og Amina. Eller han blev født af Amina, men hans far var Abdullah. Mohammeds far døde, inden han selv blev født. Og hans mor døde desværre, da han var 6 år gammel. Så han havde ingen forældre. Han blev opdraget hos slægtninge. Gik ikke i skole, var analfabet og blev købmand. Ligesom jeg er 39 år. Jeg har levet hele mit liv, som jeg nu har levet. Men jeg anede, Mohammed han anede ikke, hvad der ventede ham, da han blev 40 år. Men han gik rundt med sådan en længsel, med sådan en undren, med sådan en restløshed.
og følte sådan lidt, han vidste ikke, hvad det var. Han var bare købmand. Analfabetisk købmand. Til han en dag gik ind i bjerget, i Hira-bjerget i Saudi-Arabien. Og hvem ved, hvad der skete der? Jeg behøver jo ikke sige det hele, hvis der er noget, jeg ved, kan I jo bare supplere. Ordet er jeres. Yes? Fik han ikke sin åbenbaring der? Jo, hvem fik han sin åbenbaring igennem? En ærkeengel, det er rigtigt. Ærkeengel, åbenbaring. Er der nogen, der sådan ved, hvad ærkeenglen hedder? Gabriel. På arabisk så er det Jibril. På dansk så er det Gabriel. Og sådan er det med mange af de her både englenavne og profetnavne, at David det bliver til David, Abraham bliver til Ibrahim, og så videre og så videre. Så I kalder ærkeenglen Gabriel, vi kalder ærkeenglen Jibril, men same. Og den her ærkeengel åbenbarer sig for Mohammed. Og hvad tror I, der sker med den stakkels mand? Forestil jer lige i et bjerg. Og det er ikke ligesom i den ejeform og altid noget, behøver jeg ikke slå. Så man er i et bjerg, uden lys, uden noget som helst. Måske har man haft en lille stråling sammen eller noget. Og så kommer der lige pludselig en ånd eller andet. Hvad tror I, der sker med en? Ja. Man får et chok, man bliver bange, man laver måske en snemand, eller hvad man gør. Man... han blev i hvert fald sådan, han troede, det var djævlen, han troede, det var ånden. Så han faktisk finder ud af, at det er en engel. Og den her engel siger allerførst, den første åbenbaring, det første englen siger til Mohammed, det er Iqra. Det er på arabisk, det betyder læs. Og den stakkelsmand, han tænker, hvad er det, jeg skal læse? Jeg kan ikke læse. Jeg er en analfabet, jeg har ikke gået i skole. Og ærkeenglen siger igen, Iqra, læs. Hvor mange gange siger englen det? Er der nogen, der ved det? Ja, 3 gange. Og efter 3. gang, så læser Mohammed, så citerer han det, som ærkeenglen åbenbarer for ham. Og det er det allerførste vers i vores hellige bog, Koranen, der bliver åbenbaret der. Og Mohammed kommer så i det bjerg i 12 år frem og tilbage. Og hver gang han kommer i bjerget, så bliver der en ny sura, et nyt vers, et nyt kapitel åbenbaret for ham. Og efter hans død bliver Koranen nedskrevet ud fra det, der er blevet åbenbaret i Hira-bjerget. Det gav jo lidt nogle problemer. Fordi inden alt det her, Gud har jo åbenbaret sig gennem profeterne på forskellige måder. Altså alle har fået hver deres forskellige åbenbaringer. Men forestil jer lige, at du hedder Stine. Hvor gammel er du? Man må ikke spørge en kender om sin alder. Du ligner en på 25. Ja, 44. 44. Ja. Prøv lige at forestille jer Stine. Mohammed han var 40, da han fik sin første åbenbaring. Prøv lige at forestille jer. Nu tænker jeg, hun har været lærer nogle år på gymnasiet. Hun kommer ind hos jer og siger, nu skal I høre her. Jeg var på Himmelbjerget, og jeg fik en åbenbaring af en engel. Og der kom en ny religion. Og nu skal alle følge mine fodspor. Hvad vil I tænke om Stine? Altså hun er totalt. Ja, selvfølgelig. Hun er blevet skør. Hun er simpelthen blevet hjernevasket skør. Hun skal på den lukkede. Det er ikke sikkert, at hun får lov til at undervise i gymnasiet mere. Der er slet ikke i dag. Men sådan var det for Mohammed. Han gik fra at være et ganske normalt menneske, som alle os andre, til lige pludselig en alder af 40, til at blive en profet. Og få åbenbaringer. Så begynder han at fortælle sin kone, Khadija, hans første kone, som var 40 år ældre, om de her åbenbaringer og beretninger. Og han får jo også en opgave, der hedder, at man skal sprede islam. Han skal have det her budskab, ligesom profeterne i kristendommen skulle, og profeterne i jødedommen skulle. Så skulle han også have islam ud, som den endelige religion. Og folk begynder at konvertere. Er der nogen, der ved, hvem den første konvertit var? Mohammed bliver jo så muslim. Og hvem tror I nummer 2 var? Nu har jeg givet jer et ledetråd. Hans kone. Fordi han fortæller jo de her beretninger til hende, og fortæller om alt det, der står nedskrevet, og alt det, altså alle de her åbenbaringer, som ærkeenglen kommer med. Hun konverterer, og derfra går det så om at få spredt islam. Og lidt ligesom i dag, når man skal have spredt noget. I ved godt, i dag der er også mange krige på grund af hudfarve, religion og etnicitet og lande, der skal dele sig. Det blev det også dengang. Så blev der rigtig mange slag. Og man skulle jo omvende folk fra noget, de troede på inden islam, til noget nyt igen gennem en ny profet. Det er også svært. Men Mohammed, han delte, og der kom flere og flere muslimer. Og han flygtede i år 612, og det bliver han skrevet. 622 efter Kristi fødsel. Der flygter Mohammed fra Mekka, hvor han er født, det glemte jeg at sige, det er Saudi-Arabien, til Medina, som også er en by i Mekka.
Og det er ligesom for at gøre islams indtog, fordi der kom mange slag, og man lidt ligesom krig i dag. Og det år, han flygter fra Mekka til Medina, det hedder hijra, det betyder at flygte på arabisk. Der starter muslimernes kalenderår. Så han flygtede jo 622 efter Kristi fødsel, men for muslimerne så er det deres år 0. Så de har faktisk en anden tidskalender, end I har. Men altså, til daglig og alt sådan noget, så er der garanteret ingen muslimer, der ved, at vi er i år 1404, 45, nej, 45, 46? 46, tror jeg nok. Så muslimerne er 1446, det er derfor, vi er lidt bagud nogle gange. Men til dagligt, så følger vi jo. Altså, jeg er født i 1985, og i dag er 2024, så vi følger jo den europæiske kalender. Eller den, der hedder sådan noget. Verdenskalenderen. Så det er jo hele verden. Lunar, Islam. Lunar, eller? Hvad? Lunar, eller? Ja, solkalenderen. Ikke? Og den muslimske månekalenderen. Månekalender, ja. Det var også månekalender, ja. Men det er for at sige, det er der vores år 0 begynder. Hvornår begynder de kristne så 0? Ja, hvis du havde været efter Sofia, selvom jeg ikke havde været til historie eller religion. Det Jesus blev født. Og her, muslimernes, det er, da Mohammed udvandrede til Medina. Medina, det er også der, hvor Mohammed dør i år 632. Det er også der, han er begravet i dag, og det er et helligt sted for rigtig, rigtig mange muslimer. Der er opbygget en kæmpe moské. Jeg er rigtig ked af, at vi ikke har hverken PowerPoint eller noget herinde. Det har vi derinde. Ellers vil jeg sådan lige have vist jer noget, eller have en dagsorden eller noget. Det har han desværre ikke. Det er herinde. Men der er han begravet, og det er et heldigt sted, som sagt, for rigtig mange muslimer. Ja. Koranen er muslimernes hellige bog. Nu tager jeg den her store en frem. Jeg bliver lige nødt til at sidde med, for jeg kan ikke have den. Så stor er en koran normalt ikke. Den her, det er når man skal sidde og recitere Koranen, og man måske har lidt dårlige øjne, man er gammel, eller skal sidde med den på afstand, så er det skrevet med rigtig stort her, så man kan se det. Den findes i rød, i grøn, i sort, i papirformat, i lille, i stor, i alle mulige udgaver, former og farver på alverdens sprog. Men indholdet af Koranen er den samme. Så det kan se meget forskelligt ud, men der er ikke til nogen tider omskrevet noget i Koranen. Den står på arabisk, som er arabisk skriftsprog. De arabiske bogstaver bruges i rigtig, rigtig mange arabiske lande. Lidt ligesom de latinske bogstaver, men fordi man kan læse dansk, så er det ikke nødvendigvis, at man kan læse tysk, eller spansk, eller fransk. Det er de samme bogstaver. Og sådan er det også med arabisk skriftsprog. Så for eksempel afghaner, eller iraner, eller de bruger de samme bogstaver. Men jeg kan godt læse det her, men jeg kan ikke læse iransk. Jeg kan genkende bogstaverne, men det kan være en helt anden udtale. På dansk skriver man fra venstre til højre. På arabisk skriver man fra højre til venstre. Så vi starter baglæns. Vi skal også bare være på tværs af både vores kalender og skriftsprog og alt. Så vi starter her. Det er forsiden af vores koran. Så er der et åbningsvers i Koranen. Den består af, det her det er åbningsverset, den består af 114 kapitler eller surah, som igen blev nedskrevet efter Mohammeds død, men det var det her ærkeenglen åbenbart for Mohammed i Hira-bjerget. Og at nogle af jer sådan ved, hvad sådan en koran indeholder. Hvad kunne de her surah for eksempel indeholde? Hvad tror jeg, der står skrevet her? I sådan tænker, hvad står skrevet i en bibel? Hvad står skrevet i en Torah? Hvad tror jeg så, der står skrevet i en koran? Jeg tror, det er vigtigt for muslimer at læse og forstå Koranen og vide, hvad der står heri. Hvad står der i en bibel? Bare et eksempel. Ja. Hvordan Jesus blev født. Yes. Hvad står der mere i en bibel? Ja. Hvad? Jeg kunne gå på vandet. Ja. De 10 bud. Der står faktisk alt om kristendom, hvordan kristendommen bliver til. En masse om Jesus, hvad Jesus kunne. Hvordan man skal tro på Jesus, og hvad man skal tro på.
Og så står der for eksempel i kristendommen også noget om, eller i Bibelen, noget om, hvordan man skal opføre sig, hvordan man skal være som menneske. De 10 bud. Man skal leve efter de 10 bud. Og det er det samme med Koranen. Der står der en masse om vores profeter. Der står noget om, hvordan vi mennesker skal være, hvordan vi skal opføre os. Der er et helt vers om kvinder, hvordan man skal værdsætte kvinder i islam. Hvordan man skal værdsætte sine forældre, hvordan man skal behandle sine naboer, hvordan man skal behandle sine dyr, hvordan man skal begå sig med sine penge, hvordan man skal begå sig med sine børn. Så det her, det er vores hellige bog om, hvordan vi lever livet ifølge islam. Men som Nasser så plejer at sige, vi lever jo i Danmark. Og i Danmark så har vi den danske grundlov, og den lever vi jo selvfølgelig efter her. Det nytter ikke noget, at jeg bor i Danmark, og så ikke vil følge de danske regler. Vi skal respektere det land, vi bor i, følge de regler i det land, vi engang bor i. Men i vores religionspraksis, der følger muslimer. Det er der også skrevet i Koranen. Så det er muslimernes grundbog. Og hvis vi så kigger for at vende tilbage til moskeen, så står det her på arabisk. Og hvis I kigger her rundt omkring, så er moskeen også udsmykket på arabisk. Og selvom man for eksempel kommer i en tyrkisk moské, eller en bosnisk moské, fordi bosnier, de bruger latinske bogstaver, de har ikke de arabiske bogstaver, så det er noget, man lærer ved for eksempel at komme i en moské. Men fordi at arabisk er skriftsprog i islam, så er det også det, man udsmykker moskéer med via kalligrafi. Og det betyder sådan, det er arabisk skråskrift. Jeg ved godt, ligesom vores bedsteforældre skrev sådan noget, der nærmest ikke engang kan læses. Dem, der gik i den gamle sorte skole for mange år siden. De havde sådan en rigtig pæn, irriterende skrift, som vi i dag nærmest ikke kan læse. Og sådan er det også med arabisk. Altså selv dem, der kan læse arabisk, det er ikke sikkert, at de kan læse det her, fordi det er så viklet sammen. Jeg kan så læse det. Ikke alt, jeg kan læse det, for jeg ved, hvad der står. Men her står der, La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Det er den arabiske trosbekendelse, som er den første af de 5 søjler. Jeg bevidner, at der kun er en Gud, en Allah, en skaber, og en Muhammed, hans profet. Her har vi navnene på de 4 kalifater, som kom efter Muhammed. Og her, så står der Muhammed, og her, så står der Allah. Og så lige det her til sammen her, det er meget simpelt her. Det er grundlæggende i islam. Allah først, Muhammed, trosbekendelsen, de 4 kalifater. Hvis man så går ind i en rigtig moské, så vil der kunne stå nogle flere verser, lidt mere udsmykning, og man vil kunne finde det overalt. Men det skal I tænke på, hvis I engang kommer ind i sådan en rigtig moské, og I sådan kigger op, så skal I tænke ligesom, at en kirke er afbildet med billeder og historier fra Bibelen. Så er der også en moské afbildet med skrifthistorier fra Koranen, eller vers, eller nogle vigtige ting, der er sådan citeret ud. Men det er sådan, man har valgt at gøre det herinde, og man holder det simpelt, og det er rigtig flot. Men det er også den skriftsprog, man sådan bruger til udsmykning af moskéer. Skal vi lige se, hvor langt vi er nået her. Er der nogen, der har spørgsmål? Lige til sidst så vil jeg bare kort komme omkring de 5 søjler. Det er nok noget, I skal høre om i undervisningen, når der er mange ting. Der er rigtig mange nuancer. Det her det er sådan meget kort fortalt og skært helt ind til benen. Fordi der er mange ting, som I lærer om, har lært om. Noget er relevant, noget er ikke relevant, og noget kan vi slet ikke nå på så kort tid. Men det grundlæggende i islam, det er fundamentet. Det er ligesom, når man bygger et hus, eller skal bygge en bygning. Har I ikke prøvet det her med alle sammen? Det ved jeg ikke, det har jeg i hvert fald prøvet med mange af mine elever, og det er der mange, der har prøvet det her med at bygge et spaghetti-tårn. Eller et hus af spaghetti. Og så er der de grupper, der bare tænker, vi skal bare have det højeste tårn hurtigst muligt. Og så får de lavet sådan et semi-højt tårn, og hvad sker der så? Så vælter det. Og så er der den der irriterende gruppe, der bare har brugt så lang tid på fundamentet. Og har tænkt sig sådan lidt frem og tænkt, at vi skal have et stærkt fundament, fordi hvis vi har et stærkt fundament, så kan alt det, der kommer over, det kan stå. Og det plejer oftest, det er min erfaring i hvert fald som lærer, at det er den gruppe, der bruger mest tid på fundamentet. Faktisk for det højeste tårn, og ikke dem, der bare går i gang med at bygge det højeste tårn. Og så er den her islam, der er et fundament, der er nogle grundlæggende søjler, som man skal følge som muslim.
før du kan bygge videre på din religion. Og det er de 5 søjler. Den første, det er trosbekendelsen. Der er simpelthen at bevidne, at man er muslim, og at man tror på Gud som den eneste skaber, og Muhammed som hans profet. Easy peasy. Den anden, det er bønnen. Det vi kalder salat, de 5 daglige bønner. Alle muslimer er forpligtet til at bede. Det er det første spørgsmål, man bliver stillet, når dommens time kommer på den anden side. Dommedag, så spørg Allah, eller hvem der nu skal stille din regnskab for. Har du bedt dine bønner? Har du bedt dine 5 daglige bønner? Købt eller solgt? For det skal man. Det er den anden søjle i islam. De 5 daglige bønner, det er det, vi bruger det her bedetæt til, som jeg viste jer før. Der følger nogle bestemte ritualer med. Man beder en morgenbøn, en middagsbøn, en eftermiddagsbøn, en aftenbøn og en natbøn. Og det skifter tider hver dag. Vi følger solsystemet i forhold til bønnerne. Og det skal ikke ses som sådan en sur pligt. Det skal ses som i dag så meget som mindfulness og yoga. Det her med, at vi skal lige høre podcast, og man skal koble af, og man skal have egen tid, og man skal have struktur og flow og fokus. Først og fremmest så er bønnen en tilbedelse til Gud. Vi tilbeder simpelthen Allah. Og værdsætter ham og takker ham for alt det, vi nu har, for at vi kommer til. Det er derfor, man beder. Det er sådan et end of discussion, punktum. That's it. Men det er også en rigtig god måde at holde en struktur på. Man sover tidligt for at stå tidligt op til morgenbønnen. Det er der ikke mange, der gør. Det burde man gøre. Man holder fokus ved, at man er bundet op på noget gennem hele dagen. Ved hver bøn, der skal man vaske sig. Der er et bestemt vaskeritual. Man skal ikke ind og i bad inden hver bøn. Det vil give en meget stor vandregning. Men man vasker sig, man skyller munden, man skyller næsen, ansigtet, håret, hænderne 3 gange, og fødderne her op til anklen. Og så går man ind. Kvinder skal være tildækket, når de beder. Ligesom jeg er. Det skal være løst. Det skal ikke være tætsiddende, det skal ikke være gennemsigtigt. Mændene må fx ikke bede med kort shorts. Der er også en dresscode til islam. Også for, hvordan man er herinde i en moské. Så beder man for eksempel sin morgenbøn. Så kommer middagsbønnen. Hvis jeg fra min morgenbøn til middagsbønnen, det kan for eksempel være fra kl. 7 om morgenen til kl. 12. Hvis jeg i den tidsperiode ikke har slået brudt, ikke har været på toilet, ikke har haft samleje, eller ikke har haft menstruation, så beder man bare næste bøn. Men det kan man jo ikke holde til en hel dag. Selvfølgelig skal man ud og tisse, eller lige slå en lille en, eller en stor en, eller måske får man til menstruation, eller hvad man gør. Så går man ud og vasker sig på ny. Og så igen der. Kvinder, der har menstruation. Kvinder, der har menstruation, de kan ikke bede. De må ikke bede. Så har man pause. Så skal man bruge sin energi på noget andet. Så kvinder, der har menstruation, de beder ikke. Ellers så er der ingen, der er undtaget på bønnen. Selv hvis man sidder i kørestol, så kan man tænke, hvordan kan en i kørestol sidde på? Så længe man har hjernen. Man kan selvfølgelig også se mennesker, der sidder sådan helt handicappet og ikke kan. De er også undtaget. Men lad os nu sige, at jeg brækker min fod i morgen, og så skal jeg have gips de næste 6 uger, så er jeg ikke undtaget for at bede. Og så kan jeg bare bede siddende. Normalt så beder man sådan her. Man står op, der bliver kaldt til bøn, og så står man op, Allahu Akbar, siger nogle vers, bukker sig ned igen, og så helt ned, og helt op. Så det er sådan en lille fysisk aktivitet. Men hvis man sidder i kørestol, så er det ikke med, at man lige drejer kørestolen mod Mekka, eller sætter sig på en stol. Og så kan man bare gøre det siddende. Og hvis man ikke kan bruge sine hænder, hvis det er hænderne, man har brækket, så kan man bare bede med sine øjne. Så på den måde er islam meget fleksibel i forhold til udførelsen af bønnen. Med undtagelse fra menstruerende kvinder, eller kvinder, der har født, der har menstruation efter deres fødsel. Eller folk, der ikke er ved deres fulde 5, eller har en psykisk skade, der ikke engang kan gøre, at de kan bede. Sådan er der jo mange mennesker, der også er desværre. Den tredje søjle, er der nogen, der kender den? Trosbekendelsen, bønnen. Så er der noget, der hedder ramadan. Hvad gør muslimer der i ramadan? Ja? De faster. Hvad vil det sige at faste? Det er jo blevet meget moderne at faste. Det der 8, 16 og 16, 8 og 12 og... Faste, det er blevet meget moderne. Men hvad vil det sige at faste? Ja? Er det ikke, man ikke spiser og drikker med Ja, man spiser ikke og drikker med solopgang og solnedgang. Så spiser man og drikker ikke. Og
Og det har faktisk vist sig, at de der skøre muslimer for mange år siden, at de måske alligevel været ret, fordi der er noget sådan ved det. Det er i hvert fald det, man har fundet ud af i dag, at det er godt at give systemet lidt ro for mad. Det skulle være rigtig sundt. Men for muslimer, så er det ikke kun fasten gennem mad og drikke. Det er der mange, der tror. Det er også udholdenhed. Det er også det her med, det nytter ikke noget, jeg ikke spiser eller drikker, men så sviner min nabo til. Eller går hen og giver 8 en på hovedet. Det vil også bryde min faste. Eller hvis jeg gik hen og stjal. Så hele det her koncept med ramadan, det er både sådan fysisk og åndelig udrensning. Hvor det bliver lidt misfortolket, både af muslimer og ikke-muslimer, om at de spiser og drikker ikke bare. Vi ryger heller ikke cigaretter, vi tykker ikke tyggegummi. Man har ikke samme leje. Det er mange ting, man afholder sig fra. Så man styrer egentlig, man tæmmer lidt lyst og begær og behov. Man finder ud af, hvor meget hjernen kan, hvor stærk hjernen er, hvis man bare sætter sig noget for. Fordi når det ikke er ramadan, jeg kan ikke gå 2 timer uden min kaffe eller uden at spise noget. Men når der er ramadan, så indstiller jeg mig på, okay, jeg skal faste. Og så har jeg sagt til min hjerne, nu faster jeg. Og så kan jeg godt. Så der er mange ting omkring den her ramadan. Den fjerde, Jeg kan ikke huske, om det er pilgrimsrejsen, eller om det er at give penge til en. Nummer 2. Så det er at give penge til det, eller hjælpe, hvor man kan. Ja. Fordi den fjerde søjle, det er rigtigt, hvad hedder du? Havin. Som Havin siger, den fjerde søjle, det er zakat al-Misa i islam. I Danmark betaler vi skat. Men for mange år siden, for 1446 år siden, da islam kom til, så fandt man allerede ud af, at hvis du har en formue, så skal du hjælpe, hvor du kan. Og der er helt bestemte regler. I Danmark, så betaler man minimum af det 38% i skat. Og så er der en topskat, at jo mere du tjener, jo mere betaler du. Så det gør muslimer. Og vi har ikke skudt papegøjen også muslimer ved både at være muslimer og bo i Danmark, fordi vi betaler vores danske skat, som vi jo skal betale af vores løn, som ingen er undtaget. Og så betaler vi også den muslimske skat, eller al-Misa, fordi det er ikke helt en skat. Det er 2,5% af alt det, man ejer af værdi. Det vil sige, hvis man har sparet penge op, så en gang om året, når de her penge, for eksempel hvis du har sparet 10.000 kroner op, eller 100.000 kroner, eller hvis du har en masse guld eller diamanter, eller en masse ejendomme i værdi, så ser man, hvad den samlede værdi, det er 100.000 kroner måske, som jeg har haft i et år. Så tager man 2,5%, hver 2,5% af 100.000 kroner. 2,5%. Det er godt, I ikke er med jeres matematik lærer. Så, jeg siger det. Ja. 2.500. Der er nok mange af jer, der sad og tænkte, at jeg ikke turde det sige helt højt. Det kender jeg godt. Når jeg har haft 100.000 kroner i et år, hvis det er min opsparing, så når der er gået det her år, så betaler jeg 2.500 kroner til al-Misa. Det kan være til folk i krig, syge folk, hungersnød, til alt muligt. Ja. Jamen både og, fordi i islam er der faktisk 2 ting. Der er al-Misen, den skal, men den er du forpligtet til at give. Det vil sige, hvis jeg har 100.000 kroner på min konto i et år, så når det er år om, så skal jeg. Det er ikke alle muslimer, der gør det. Men hvis man vælger at praktisere det, så skal jeg give de 2.500 til velgørenhed. Så er der noget, der hedder sadaqa. Det er noget, der er frivilligt. Det er bare jo flere penge, du kan optjene, jo bedre. Og der er der mange, ud over vores normale al-Misa, så er der mange, der sådan giver til velgørenhed. Det svarer til, at du hver måned hjælper Red Barnet med 100 kroner. Men hvis kræftens bekæmpelse samler ind, så fordi du er et godt menneske, er det egentlig noget, du gerne vil støtte. Så vælger du også at støtte kræftens bekæmpelse. Men Red Barnet, det skal du. Så det er sådan lidt det der er, zakat, det skal man, alt det andet, det kan man. Men det er noget rigtig mange, også mange kristne, det tror jeg egentlig mange mennesker gør verden over at samle ind til trængte folk, både krig, hungersnød, naturkatastrofer eller hvad det kan være. Og den sidste al-Misa, det er hvor muslimer, de tager til Mekka. Hvis der er nogen, der ikke ved, hvad Mekka er, det er en by i Saudi-Arabien. I har måske set det, den her med den her sort firkantede bygning i midten, hvor man så færder rundt om. Der er mange bestemte ritualer forbundet med det. Og det gør man, hvis man har råd til det, hvis man kan. Igen, hvis man er handicappet, sidder og kørestol, ikke har råd, så skal man ikke. Men det er noget, man skal stræbe efter at gøre mindst 1 gang i sit liv, hvis man kan. Og det er islams 5 grundlæggende søjler. Så det er fundamentet for alle de andre ting, man også skal og kan, som står i Koranen.
Så der er mange flere regler, der er mange flere ting, man kan og skal, men uden søjlerne. Jeg kan ikke sige, at jeg går med tørklæde, men jeg beder ikke. Altså, bønnen er faktisk det allervigtigste for trosbekendelsen, og de andre ting, og så kommer velfærden. Så. Islam, som jeg sagde, det betyder fred, underkastelse, det er en fredsreligion. Det er ikke sikkert, det er det, der bliver vist i medierne, men det er det, islam er. Men som I selv ved, en ting er, hvad religion er, hvad mennesker er, den anden ting er, hvad mennesker gør, hvilken kultur, der bliver skabt, hvilken debat, der bliver skabt, hvilken forestilling man har om at være i moské, eller muslimer, eller kristne, eller buddhister, eller alt andet for den sags skyld. Men islam er en fredsreligion, der som sagt bygger på fred. Og derfor vil jeg sige al-salamu alaikum, som betyder fred, være med jer.